Så har vi den bedste skole i Bangladesh, den er vi lige trådt ind på. Og ja, lad os gå lidt rundt og se, hvordan det ser ud. Igen en lækker skolegård, hvilket er helt ude af landet. Der har vi Mr. Roy. Kommer der en, der gerne vil hilse på os. Jeg tror, jeg slukker kameraet igen. And this is what's the best school in Bangladesh. Only in the wheelchair. Hello! Vijay Babu. The best.